Velkommen til ugens anbefaling. Jeg hedder Karoline Lærke. Og jeg hedder Peter Højer. Vi står på en af Arocs motocrossbaner, som de har flere af i Danmark. Og det gør vi, fordi vi skal ud og teste, hvordan det er at køre motocross. Ja, der skal lidt fart på, og vi skal blandt andet køre kapløb mod hinanden. Ja, jeg tror, jeg vinder. Ja, det tænker du nok, men du har ikke nogen chance mod mig jo. Det finder vi ud af. Det gør vi, men først så skal vi lige have lidt udstyr på. Mens jeg klæder om, får Karoline en snak med Danmarks første backflipper og manden bag Aroc.dk, Rasmus Kjeldsen. Så har vi lavet det her firma, hvor vi kan få alle ud at køre cross, som ikke har prøvet at køre cross før, og som ikke har ambitioner om at blive verdensmester, men vil bare ud og have en sjov dag med vennerne, eller polterappen, eller firmaeventen, eller børnefødselsdagen. Man skal koncentrere sig fuldstændig, så man er virkelig fokuseret, når man kører, og glemmer hverdagens problemer og det hele. Og så får man brugt kroppen, og man får brugt alle kroppens muskler. Crosserne kan komme op og køre 70 km i timen, men på banen kommer vi maks op og køre de 30. Nu skal Peter og jeg ud og prøve det her lige om lidt. Tror du, det er noget, vi kan finde ud af? Det ved jeg ikke rigtigt, men det må vi se. Jeg tænker godt, jeg kan lære af det. Ja. Hvis du skulle give os et råd, hvad er så dit bedste råd? Mit bedste råd, det er at tage fat i gashåndtaget. Sådan her, og ikke sådan her. Fordi at, så kan man godt hænge i gashåndtaget og ryge ind igennem drivhuset og komme på YouTube senere, hvis det er. Men før vi sætter i gang, skal Karoline også lige tøjet. Det er fedt, mand. Yes! Rasmus, vi har fået kørt lidt på baner, og du har kigget på os. Hvad kan du sige om vores præstationer? Jeg synes, I gjorde det rigtig godt, begge to. Du fik gemt de lange ben rigtig godt væk, og fik noget fart på. Og du lærte det også super hurtigt. Og jeg var ikke nervøs, når jeg stod og kiggede på jer. Det nogle gange, man er det. Og det var jeg ikke med jer. Hvad er forskellen på vores kørestil? Altså, der var lidt ben og lidt store støvler ud til siden, og det var lidt vildere, når du kørte. Og der var lidt mere ro, når du kørte. Men du var den hurtigste til sidst. Men det var næsten 2-2, vil jeg sige. Men kan vi så godt krone mig som en vinder? Altså, hvad siger du til det? Altså, vi vandt jo lige mange runder, men jeg ved jo godt, det er den sidste runde, der tæller. Det er finalen som regel. Men I må komme igen en dag og få nummer 2 heat. Det vil vi gerne. Ja. Sådan. Tillykke, Peter. Tak for det. Nå, Karo, så har vi fået kørt et par omgange, og jeg er totalt smadret. Jeg har virkelig også svedt, og jeg vil sige, at jeg har fået sindssygt ondt i mine ballemuskler. Ja, jeg har fået mega ondt i mine håndflader, men jeg føler ikke rigtigt, det gør så meget, når man går hen og tager sejren. Det er jo altså sjovt, ligegyldigt om man vinder eller taber, og vi kan varmt anbefale til både piger og drenge. Gammel som ung. Tak for i aften.